Mit navn er Mads, og jeg arbejder til daglig ved Aarhus Osteopati i København. I denne her korte video, der skal vi tale lidt om hofte- og lyskesmerter set i relation til blærebetændelser. Det er sådan, at hofte- og lyskesmerter kan være en lidt svær sådan, type af smerter at navigere i, både for patienten, men også for klinikere. Det kan det være så på grund af, at symptombilledet for, hvordan det er, at man har hofte, eller oplever hofte- og lyskesmerter, kan være meget forskelligt. For nogle oplever de det som en skarp smerte, der følger en muskel. Så det kan være, at de oplever den ved gang eller ved løb. Andre de kan opleve, at det kan være en dyb smerte inde i hofteleddet, hver eneste gang, der ligesom sådan kommer tryk eller belastning inde i hoften. Eller det kan være en murende smerte, som det er, at vi kan opleve for eksempel, hvis vi sidder ned i samme stilling i en længere periode, eller har hoften i en yderstilling. Fælles for alle de her strukturer er, at de bevæger sig over bækkenet. Og inde i bækkenet og forrest bækkenet, der har vi en placering af blæren. Rigtig mange mennesker, de oplever blærebetændelse eller tilbagevendende blærebetændelse. Og den her inflammation, som ligesom opstår i blæren, betyder typisk, at efterfølgende så bevæger området sig ikke lige så godt, som det har gjort. Og det, der er vigtigt at tænke ind her, det er, at de funktionelle forhold vil vi rigtig gerne prøve at bedre. Det betyder, at vi vil gerne prøve at påvirke de neurovaskulære sådan forhold i forhold til blodforsyning ind til hoften og nerveforsyningen til f.eks. indadførende gående ned imod knæet. Så hvis man oplever knæsmerter på indersiden eller de her hoftelyske smerter, så kan det være ret vigtigt at prøve at tænke, om det er et sammenhæng i forhold til tilbagevendende blærebetændelser, eller om det er en smerte, som kan være kommet umiddelbart efter, at man har haft problemer i bækkenområdet. Når det er, at vi så prøver at arbejde med den her zone her, så ønsker vi at prøve at genetablere så god bevægelighed i området. Vi prøver også at tænke, hvordan kan vi gøre det gennem øvelsesterapi, hvordan kan vi gøre det gennem dosering af den aktivitet, man ellers laver. Men vi vil også rigtig gerne prøve at se, om vi kan påvirke området manuelt. Hvis det er, at man oplever blærebetændelser eller tilbagevendende blærebetændelser, så giver det måske også mening at prøve at zoome en lille bitte smule ud, og så tænke lidt ind omkring, hvorfor opstår tilbagevendende blærebetændelser. Altså vi kan prøve at se lidt på den gennemgående livsstil. Hvad er det, man måske døjer med på andre parametre end kun hofte-lyskesmerten? Men prøv at se lidt på, hvad er det, der ellers påvirker til blærebetændelser, som så trækker den her kæde videre ned i den her muskelskeletale smerte, som man kan opleve på forsiden eller dybt i hoften. Det var sådan lidt omkring hofte-lyskesmerter og dens relation til for eksempel blærebetændelser. Hvis der er nogle spørgsmål eller noget, så er I meget velkommen til at skrive i kommentarfeltet eller ringe ind til os, og så prøver vi at tage en snak om.